Det regnede igen i København. Jeg gik hurtigt gennem de våde gader uden mål. I min lomme havde jeg kun 150 kroner. Der var ikke mere. Mine sko var gamle, og den kolde vind gik gennem hullerne i mine bukser. Men det værste var, hvordan jeg havde det. Jeg følte mig tom og alene. Hjemme lå min mor syg i sengen. Hun var svag, og hver dag blev hun dårligere. Jeg var meget bange for hende. Jeg kunne ikke hjælpe hende. Jeg havde intet arbejde, ingen penge og ingen plan. Alt i mit liv føltes forkert. Det var, som om alt langsomt gik i stykker. Jeg følte mig alene, selv når folk var omkring mig. Ingen vidste, hvordan jeg virkelig havde det. Mens jeg gik videre, hviskede jeg til Gud. Giv mig en chance. Giv mig arbejde. Jeg vil ændre noget. Jeg vil hjælpe min mor. Så jeg et stort vindue. På et skilt stod der: arbejdskraft søges. Start straks. Mit hjerte slog hurtigere. Måske var det min chance. Jeg gik ind. Huset var meget stille, næsten som i søvn. Jeg bankede 1 gang, men ingen svarede. Så bankede jeg igen. En høj mand åbnede døren. Hans øjne virkede trætte, som havde han ikke sovet længe. Hans stemme var rolig og dyb. Ja, spurgte han. Jeg tog en dyb indånding og sagde stille, at jeg søgte arbejde. Han så på mig et øjeblik og tav. Så sagde han: kom i morgen klokken 8. Vær punktlig. Langsomt lukkede han døren. Jeg stod lidt endnu og vidste ikke, om det virkelig var sket. Stille sagde jeg tak. Den nat fortalte jeg min mor, at jeg havde fundet arbejde. Hun smilede svagt og sagde det stille. Arbejd flittigt, min Lena, og bliv venlig. Jeg lovede det. Næste morgen var jeg meget tidligt ved villaen. En kvinde åbnede døren og forklarede mine opgaver. Jeg pudsede borde, vaskede service og foldede tøj. Alt var stort og meget stille. Huset havde mange rum, men det føltes tomt. Der var ingen latter og ingen musik, kun lyden af skridt. Ved frokosttid så jeg ham igen. Hr. Holm sad alene ved vinduet og læste papirer. Han så ikke op. Jeg satte bakken stille ned og sagde: deres kaffe? Her. Han nikkede kun. Jeg kiggede kort på ham. Hans blik var langt væk, som var han et andet sted. Sådan gik dagene. Han smilede aldrig og stillede næsten ingen spørgsmål. En aften, mens jeg gjorde hans kontor rent, så jeg et foto på gulvet. På billedet var en kvinde med en lille dreng. Kvinden så lykkelig ud. Forsigtigt lagde jeg fotoet på hans bord. Da han kom ind, spurgte han roligt, om jeg havde rørt billedet. Jeg sagde stille, at det havde ligget på gulvet. Han så kort på mig. I hans øjne var der ingen vrede, kun dyb sorg. Så vendte han sig og sagde, at jeg kunne gå. Den nat kunne jeg ikke sove. Jeg tænkte igen og igen på hans ansigt. Jeg følte, at han var meget såret indeni. Måske savnede han denne kvinde. Måske havde hun været hans hustru. Jeg vidste ikke, hvorfor det rørte mig, men det gjorde det. Næste morgen stod han ved døren og sagde stille, at jeg arbejdede godt. Jeg smilede og sagde tak. Det var det første venlige ord fra ham. Mit hjerte blev varmt. Nogle dage senere, mens jeg gjorde rent, faldt et glas ud af hans hånd og knustes. Hans fingre blødte. Jeg løb hurtigt hen til ham og sagde, han skulle vente. Jeg tog en klud og trykkede den mod hans hånd. Han så overrasket ud. Jeg sagde roligt, at det snart ville blive bedre. Han så længe på mig og hviskede, at jeg ikke er bange for ham. Jeg smilede og spurgte, hvorfor jeg skulle være bange. Han sagde ingenting, men i hans øjne så jeg noget nyt, et lille lys som håb. Stille sagde han tak, Lena. Mit navn fra hans mund lød mærkeligt, men også varmt. Om aftenen fortalte jeg min mor, at han ikke var et dårligt menneske, bare meget ensom. Hun smilede og sagde, jeg måske skulle bringe lidt lys ind i hans liv. Jeg lå og sagde,
Jeg var jo kun en hushjælp. Hun svarede, at også hushjælpe kan hele hjerter. De ord blev længe i mit hoved. Fra den dag besluttede jeg at holde huset rent og give det lidt liv. Jeg vidste endnu ikke, hvad der ventede. Dette hus ville senere teste mit mod, mit hjerte og min tro på kærlighed. Dagene i villaen gik meget langsomt. Jeg arbejdede fra morgen til aften. Jeg vaskede service, strøg tøj og bragte HR. Holm te. For det meste sad han alene, læste papirer eller kiggede længe ud af vinduet. Hans tavshed var overalt i huset. Nogle gange ville jeg spørge, om han havde det godt, men jeg gjorde det ikke. Jeg var kun hushjælpen. En aften, da jeg bragte ham kaffe, spurgte han pludseligt, hvordan det gik med min mor. Jeg blev overrasket og sagde, at hun havde det lidt bedre. Han nikkede kun og sagde stille godt. Dette ene ord føltes varmt. For første gang virkede han ikke kun som en chef, men som et menneske, der ville tale. Derefter ændrede noget sig. Nogle morgener sagde han godmorgen. Sommetider lavede han en lille seddel til mig, hvor der stod tak. Jeg mærkede, at han gjorde en indsats. Jeg blev glad, når han var venlig. Min mor sagde i telefonen, at H.R. Holm lød ensom og behøvede nogen til at vække ham. Jeg smilede og sagde måske. En stille eftermiddag fandt jeg ham i stuen. Han kiggede igen på fotoet, kvinden og drengen. Først så han mig ikke. Så sagde han stille, at det var hans kone, og at hun og sønnen døde i en ulykke. Jeg stod helt stille. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Han så på mig med trætte øjne og sagde, at han derefter havde mistet troen på fred. Hans øjne var fugtige. Jeg sagde stille, at det gjorde mig ondt. Han nikkede kun og vendte sig væk. Den nat tænkte jeg længe over hans ord. Han havde mange penge, men hans hjerte var knust. Det føltes meget uretfærdigt. Jeg besluttede at bringe et lille lys ind i hans liv. Måske ville han en dag smile igen. I den næste uge var han meget travl. Om aftenen kom flere mænd på besøg. De bar jakkesæt og talte lavt. Man bad mig gå tidligere de dage. En gang havde jeg glemt min taske og kom tilbage. Jeg hørte en mand sige, at Mark ikke skulle gøre det i huset. En anden sagde, at Alex ikke vidste noget om det. Jeg forstod ikke alt, men jeg følte, at noget var galt. Senere på aftenen så jeg Alex. Hans ansigt var spændt. Stille sagde han, at jeg skulle sige, at han ikke var hjemme, hvis nogen spurgte. Jeg nikkede. Mit hjerte slog hurtigt. Noget skete, men jeg vidste ikke hvad. Nogle dage senere blev Alex syg. Han havde høj feber og blev i sengen. Jeg lavede suppe til ham og gav ham hans medicin. Han sagde, at jeg ikke behøvede det. Jeg smilede og sagde, at nogen måtte passe på ham. Et øjeblik tav han. Så sagde han stille, at ingen havde sagt det til ham i mange år. Min hals blev stram. Jeg svarede, at han burde høre det oftere. Han smilede svagt. Det var det første ægte smil, jeg så hos ham. Det øjeblik blev i mit hjerte. Jeg fortalte ingen om det, men jeg mærkede, at jeg følte for ham mere, end jeg burde. Næste morgen, mens jeg ryddede hans kontor, så jeg en åben mappe på skrivebordet. Der stod ord som lån, overførsel og underskrift tydeligt frem. Jeg lukkede den stille. Senere, da han så mig der, virkede han nervøs. Han spurgte, om jeg havde læst noget. Jeg sagde nej. Han trak vejret dybt, sagde godt og bad mig være forsigtig i hans kontor. Jeg nikkede, men jeg mærkede hans frygt. Den nat spiste han intet. Han blev alene på sit værelse. Jeg hørte ham tale i telefon. Hans stemme var lav, men hård. Han sagde, at han ville stoppe aftalen, hvis man snød ham igen. Så blev der stille. Jeg stod tæt ved døren og lyttede. Mine hænder rystede. Hvem talte han med, og hvorfor?
var han så vred. Da jeg gik til mit værelse, ringede jeg til min mor. Jeg sagde, at noget føltes forkert, og at Alex havde store problemer. Jeg mærkede det bare. Hun sagde roligt, at jeg skulle bede for ham. Stille sagde jeg, at gode mennesker ofte får svære prøver. Jeg tilføjede også, at jeg tror, han er bedre, end han selv tror. Næste morgen så Alex meget træt ud. Hans øjne var røde. Da han så mig, sagde han stille tak, fordi jeg blev. Jeg forstod ikke helt, hvad han mente, men hans ord rørte mig. Om aftenen fandt jeg en seddel i køkkenet. Der stod: tak for suppen. Du minder mig om, at ikke alt er tabt. Jeg læste sedlen flere gange. For første gang følte jeg, at han så mig som menneske, ikke kun hushjælp. Jeg vidste ikke, at et stille smil kunne skjule en storm. Noget i hans liv begyndte at gå i stykker. Snart ville det trække os begge ind i en sandhed, vi ikke var klar til. Alex arbejdede igen til langt ud på natten. Lyset under døren til hans kontor viste, at han stadig var vågen. Jeg var færdig med at gøre rent og ville gå, da jeg hørte en høj lyd. Noget var faldet ned. Mit hjerte slog hurtigt. Jeg løb ind. Et glas lå knust på gulvet, og Alex stod der med blod på hånden. Jeg sagde hurtigt, han skulle vente, rev et stykke af mit forklæde og lagde det på såret. Jeg bad ham sætte sig. Han så på mig, som om han ville sige noget, men ordene kom ikke. Med lav stemme sagde han, at jeg ikke er bange for ham. Jeg rystede på hovedet og sagde, at jeg ikke kan lide, når nogen er såret. Han så længe på mig og sagde derefter stille, at ingen taler sådan til ham mere. Hans øjne blev bløde, næsten menneskelige. Jeg smilede lidt og sagde, at folk burde gøre det oftere. Jeg tørrede blodet af og samlede glasskårene op. Han hviskede tak. Det var længe siden, han havde sagt mit navn. På mit værelse kunne jeg ikke sove. Mit hjerte var tungt, og jeg spurgte, hvorfor er han trist, selv når nogen hjælper ham? Næste morgen kaldte han mig ind på sit kontor. Jeg stod nervøst foran ham. Han sagde, at han havde talt hårdt aftenen før. Jeg ville sige undskyld, men han bad mig lade være. Han sagde, han havde været såret. Alligevel takkede han stille for min hjælp. Jeg gik ud, mit hjerte slog hurtigt. Nogle dage senere talte han mere. Han spurgte små ting. Om jeg havde spist morgenmad, eller om min mor havde det bedre. Jeg svarede altid ja. Han nikkede langsomt, som om mine svar var vigtige. En aften bragte jeg te og så ham med Mark Larsen, en ven fra firmaet. Mark smilede for bredt. Hans stemme lød forkert. Han sagde, Alex snart måtte skrive under, ellers ville aftalen gå tabt. Alex svarede roligt, at han først ville gennemgå alt. Mark lå lavt og spurgte, om Alex stadig ikke stolede på ham. Alex sagde intet. Jeg gik stille ud, men jeg så bekymring i hans ansigt. Den nat gik jeg igen forbi kontoret. Døren stod halvåben. Alex sad der med hovedet i hænderne. Han så meget træt ud. Jeg hviskede til sidst, at alt nok skulle gå. Han vendte sig overrasket og spurgte, om jeg virkelig troede det. Jeg nikkede og sagde, at han var en god mand. Han smilede svagt og mente, at også gode mennesker begår fejl. Næste morgen skete der noget mærkeligt. Politiet kom til porten og spurgte efter Højer Holm. Kort efter gik de igen, men jeg så frygt i Alex' øjne. Han ringede til Mark, og de talte i et andet rum. Jeg hørte Mark sige, at Alex ikke skulle bekymre sig. Han ville ordne alt. Senere lod Alex sin telefon ligge på bordet. En besked dukkede op. Der stod, at overførslen var afsluttet, og at man skulle holde ham rolig. Min hånd rystede. Jeg forstod det ikke, men jeg mærkede fare. Jeg lagde telefonen tilbage. Mit hoved var fuldt af spørgsmål. Den aften kom Alex ikke til aftensmad. Jeg stillede en tallerken foran hans dør.
Da jeg ville gå, hørte jeg ham sige lavt, at han måske ville miste alt igen. Tårer kom i mine øjne. Han havde allerede mistet nok. Næste morgen så han meget bleg ud. Stille sagde han, at jeg ikke skulle tro alt, hvad folk sagde, hvis der skete ham noget. Jeg spurgte, hvorfor der overhovedet skulle ske noget. Han smilede trist og sagde, at sandheden ikke altid beskytter i denne verden. Disse ord forlod ikke mit hoved hele dagen. Samme aften så jeg Mark forlade huset hastigt med en mappe i hånden. Han så mig ikke, og kulden ramte mig. På kontoret lå papirer på gulvet. Alex stod ved vinduet. Jeg spurgte, om alt var i orden. Han sagde ja, det var bare arbejdspres. Jeg nikkede, selvom jeg vidste, han ikke var ærlig. Om natten fandt jeg et halvt brændt papir i skraldespanden. Der stod tal og ordet konto. Jeg rørte det ikke, men tog hemmeligt et foto. Jeg vidste ikke hvorfor, men noget i mig sagde, at dette bevis ville blive vigtigt. Da jeg gik til mit værelse, ringede min mor. Hun spurgte, om jeg var sikker. Jeg sagde ja, men at min chef havde store problemer. Hun sagde roligt, at jeg skulle bede for ham, og måske var jeg derfor der. Jeg kiggede ud af vinduet og hviskede måske. Den nat kunne jeg ikke sove. Jeg mærkede hans frygt, hans smerte og noget mere. Jeg bekymrede mig mere for ham, end jeg burde, men kærlighed spørger ikke om lov. Den vokser stille. Dengang vidste jeg ikke, at alt ville bryde sammen, og at jeg måtte vælge mellem job og ham. Efter den nat føltes alting anderledes. Alex talte næsten ikke, blev længe alene og spiste næsten intet. Nogle gange hørte jeg ham ringe med anspændt stemme, og han sagde, at ingen måtte vide noget. Bag døren stod jeg stille. Mit hjerte bankede hurtigt, og jeg spurgte mig, hvem han skjulte sig for. En aften så jeg Mark igen. Han smilede som altid, men hans blik gjorde mig urolig. Han sagde, jeg vidste stadig var her og kunne lide mit arbejde. Hans tone var forkert. Jeg gik videre, men jeg hørte ham sige til Alex, at han måtte skrive under næste dag. Alex lød træt og sagde, at han behøvede mere tid. Den nat tænkte jeg længe over det. Jeg vidste, jeg burde ikke blande mig. Men dybt i mig vidste jeg også, Alex var i fare. Næste morgen så han igen meget bleg ud. Jeg spurgte, om han havde sovet, og han svarede stille, at han knap fandt ro i disse dage. Forsigtigt smilede jeg og sagde, at selv stærke mennesker har brug for pauser. Han så på mig og spurgte, om jeg mente, han var stærk. Jeg nikkede og sagde, at jeg havde set værre tider, men han stod stadig fast. Han smilede svagt og sagde, jeg talte som en, der kendte smerte. Jeg svarede, det gør jeg. Senere fandt jeg ham alene og spurgte om hans livret for at få ham til at smile. Først så han forvirret ud. Derefter lå han stille og sagde, han ikke længere vidste det. Jeg lå med ham. Dette lille øjeblik føltes varmt, men det varede ikke længe. Telefonen ringede. Hans ansigt ændrede sig, og han sagde hurtigt, at han måtte gå. Jeg skulle låse døren. Da han var væk, ryddede jeg hans kontor og så et papir ligge åbent på bordet. Nederst stod Marks navn over det ordene privat overdragelsesaftale. Jeg fik kvalme og tog stille et foto, mens mine hænder rystede. Den nat kom Mark igen og gik ind i Alex's kontor. Jeg gemte mig og hørte Mark sige, at de ville synke, hvis nogen fandt ud af det. Alex svarede roligt, at hans egen skæbne var ligegyldig. Han ville kun sandheden. Mark sagde koldt, at sandheden ikke ville redde ham denne gang. Jeg forstod, at noget meget alvorligt var ved at ske. Da de var gået, gik jeg tilbage til kontoret og så en mappe halvåben på skrivebordet. I den lå fotos af firmachecks, nogle med hans underskrift, andre med Marks. De så forskellige ud,
som om de var kopier. Mit hjerte slog hurtigt, og jeg tænkte, om nogen ville fælde ham. Næste dag gik han ikke på arbejde og sad stille ved morgenmaden. Jeg ville fortælle ham, hvad jeg havde set, men jeg turede ikke. Han spurgte langsomt, om jeg tror, at mennesker kan ændre sig. Jeg svarede stille, kun hvis de virkelig vil. Han så væk og sagde, at det nogle gange er for sent. Ordene var så triste, at mine øjne blev våde. Om aftenen kom Mark igen, uden smil og meget vred. Han sagde, der ville blive stillet spørgsmål, og at Homer Holm måtte løse problemet. Alex rejste sig og sagde roligt, at han ikke havde gjort noget galt. Mark svarede hårdt, at han ville betale for sin fejl og gik. Jeg stod skjult. Mine hænder var iskolde. Senere vibrerede hans telefon, og en besked dukkede op. Den sagde, at man skulle afslutte det, før de fandt ud af det. Mit hjerte stoppede næsten, og jeg spurgte, om beskeden handlede om mig. Den nat bad jeg for ham. Jeg forstod, at jeg var ved at elske en mand, der sjældent smilede. Næste morgen skete noget chokerende. Han kom ikke ned. Bilen var væk, men telefonen lå på bordet. Et ukendt opkald kom ind. En mand sagde, at Alex' tid var slut og lagde på. Hele min krop rystede. Om aftenen kom han hjem, træt, vred og bange. Jeg spurgte stille, om han havde det godt. Han svarede, at ingen er i orden for evigt. Vores blikke mødtes, og jeg så en dybere smerte end før. Stille sagde han, at hvis han forsvandt, skulle jeg huske, jeg engang kaldte ham god. Tårer fyldte mine øjne, og jeg hviskede, at han stadig er det. Han vendte sig bort uden ord, men jeg vidste, han hørte mig. Den nat kunne jeg ikke sove. Noget sagde, at de næste dage ville ændre alt. Næste morgen føltes alting tungt. Han kom stadig ikke ned. Jeg lavede morgenmad og ventede, men han dukkede ikke op. Mit hjerte hviskede, at noget forfærdeligt var sket. Jeg bankede stille på døren til hans kontor. Ingen svarede. Da jeg åbnede døren, sad han stille og holdt et brev. Hans ansigt var blegt. Med brudt stemme sagde han, at de ville tage alt fra ham. Han forklarede, at man beskyldte ham for tyveri, og at der fandtes beviser med hans underskrift. Jeg sagde, det ikke kunne være sandt. Han lå trist og sagde, at sandheden ingen værdi havde, når løgne havde beviser. Så bankede det, og 2 politifolk trådte ind for at stille spørgsmål. Han gjorde ingen modstand. Da de førte ham ud, så han på mig igen, træt og hjælpeløs. Da døren lukkede, satte jeg mig på gulvet og græd. Da min mor ringede, kunne jeg næsten ikke tale og sagde kun, at de havde taget ham. Den nat kunne jeg ikke spise noget. I mit hoved kørte Marks besøg, beskederne og de falske papirer rundt. Nu gav alt mening. Mark havde gjort det, og Alex havde stolet på den forkerte mand. Jeg så på billederne på min telefon, underskrifterne, det brændte papir og beskeden. I det øjeblik vidste jeg, at jeg havde beviser. Måske ikke nok, men nok til at kæmpe. Stille lovede jeg mig selv at redde ham. Næste morgen gik jeg til firmaet og lod som om jeg bragte mapper. Der så jeg Mark stå. Han talte og smilede, som om intet var sket. Vreden steg i mig. Da han gik, fulgte jeg efter ham stille. Han gik til et lille lagerhus ved broen. Jeg gemte mig bag en væg og lyttede. Han talte med en anden mand og sagde, at firmaet ville blive deres, når han og Holm var ude. Den anden spurgte efter hushjælpen. Mark lå og sagde, hun var bare en pige og ville intet gøre. Mine hænder rystede, men jeg tog et foto af dem, da jeg pludselig hørte en lyd. En kasse faldt bag mig. Mark vendte sig og råbte, hvem der var der. Jeg løb så hurtigt jeg kunne. Han råbte mit navn og befalede mig at stoppe. Mine ben gjorde ondt, men jeg løb videre. På hovedgaden
sprang jeg ind i en taxa. Min telefon gled næsten ud af hånden, og jeg hviskede, at Gud måtte beskytte mig. Samme nat gik jeg til politiet. Jeg viste dem billederne og beskederne. En betjent så skeptisk på mig. Han sagde, at jeg kun var hushjælp, og hvorfor jeg var så sikker. Jeg svarede, at jeg kender ham. Han kan virke kold, men han lyver ikke. Politiet gennemgik alt og bad mig vente. Timer senere kom en betjent tilbage og sagde, at de ville undersøge sagen. Jeg gik hjem, fuld af frygt, men også håb. Og næste dag besøgte jeg ham. Han sad stille, hans øjne tomme. Jeg sagde lavt, at han ikke havde gjort noget forkert, og at jeg ville bevise det. Han så længe på mig og spurgte, hvorfor jeg bekymrede mig så meget. Min stemme brast, da jeg sagde, at jeg tror på ham og på det gode i ham. Han lukkede øjnene og sagde, at ingen før havde sagt sådan. Tårer løb ned af hans kinder. Jeg holdt hans hånd og lovede, at han snart ville være fri. Jeg ville give ham sandheden tilbage. Om aftenen ringede politiet. De sagde, de havde fundet en bankkonto i Marks navn med en falsk underskrift. Jeg følte stor lettelse. Næste dag blev Mark anholdt, og Alex blev løsladt. Da han kom hjem, åbnede jeg døren for ham. Han så træt ud, men rolig. Han sagde, jeg havde reddet ham. Jeg smilede gennem tårer og sagde, at han ville have gjort det samme for mig. Han rystede på hovedet og sagde, at det ville han aldrig glemme. Jeg sagde stille, at han ikke behøvede at takke. Han havde engang sagt, at sandheden ikke beskytter, men nu ved han, at den kan. Han så på mig og sagde, at jeg er anderledes og har fået ham til at tro igen. For første gang så jeg fred i hans øjne. Mareridtet virkede slut, men dybt i mig vidste jeg, at en ny storm ventede. Den kom fra fortiden. Han var fri, men han virkede ikke glad, mere fortabt. Nyhederne sagde, at hans navn var rent, men frygt lå i hans blik. Hjemme satte han sig langsomt og sagde, at han ikke vidste, hvordan han skulle takke mig. Jeg svarede roligt, at jeg kun gjorde det rigtige. Han sagde, at folk ikke risikerer livet for andre. Jeg smilede og sagde, at jeg måske ikke er som de fleste. Han lå kort og sagde, at Mark ville betale. Jeg bad ham glemme Mark. Stille sagde han, at han havde sit liv tilbage, men følte sig tom. Senere den nat hørte jeg en lyd ved porten. Nogen havde kastet en sten med en seddel mod døren. På den stod, at jeg havde reddet den forkerte mand, og sandheden var skjult. Jeg stivnede. Hvem havde skrevet det? Jeg løb til ham og viste sedlen. Han sagde, at nogen ikke ville, vi fortsatte. Jeg spurgte, om han vidste hvorfor, men han mente, Mark ikke arbejdede alene. Næste dag gik jeg til politiet og spurgte efter nyt. De sagde, Mark tav, men der var et spor. Et opkald til et lager før anholdelsen. Jeg tænkte straks på det sted. Jeg sagde til Alex, at der måske var flere der. Han ville ikke have, jeg gik. Men jeg sagde, vi måtte afslutte det. Om aftenen gik jeg til lageret. Lyset var svagt, mine hænder kolde, men jeg sneg mig ind. Jeg hørte stemmer. En sagde, at papirerne skulle ødelægges, før nogen fandt dem. Jeg så 2 mænd tage mapper fra en kasse. Jeg begyndte at filme, men min fod ramte metal. Lyden rungede. Mændene vendte sig og råbte, hvem der var der. Jeg løb, mit hjerte hamrede. En forfulgte mig. Jeg gled og faldt. Min arm gjorde ondt. Han greb mit tørklæde og råbte, at jeg ikke burde være kommet. Jeg sparkede, råbte, at de havde ødelagt en uskyldig mands liv. Greb en træstok, slog og løb ud. Udenfor stod en politibil. Betjenten, jeg kendte, bad mig holde afstand. De anholdt begge mænd, og jeg satte mig rystende. En betjent sagde, jeg var heldig. Mændene ville brænde falske dokumenter for at fælde Alex. Tårer løb ned af mine kinder.
Jeg spurgte stille, om det nu var slut. Han nikkede og sagde ja. Jeg havde klaret det igen. Da Alex kom til stationen, sad jeg stille. Han gik langsomt hen til mig og sagde lavt, at jeg redder ham igen og igen, og at han ikke fortjener det. Jeg så på ham med tårer i øjnene og bad ham ikke sige det, for han fortjente fred. Han hviskede, at han ikke vidste, hvordan han nu skulle leve videre. Jeg svarede, at han måtte lære det igen og starte med et smil. Han smilede, et ægte smil, lille, men stærkt, og det føltes som om alt ændrede sig. Han lagde blidt sin hånd på min skulder og sagde, at jeg var det modigste menneske, han kendte. Jeg hviskede, at han heller ikke var dårlig til at være menneske, og vi lå stille sammen. I det øjeblik faldt frygten mellem os. Fra da af begyndte alt langsomt at hele. Han fik sin virksomhed tilbage og hjalp politiet med at anholde flere, som havde arbejdet med Mark. Jeg arbejdede stadig for ham, men intet var som før. Han var ikke længere kun min chef, men en, som jeg virkelig betød noget for. En aften, da jeg ville gå, bad han stille om, at jeg blev til middag. Jeg spurgte overrasket. Middag, herre? Han smilede og sagde, ikke højre, bare Alex. Jeg lå og sagde, okay, Alex, og det ord gjorde hans øjne varme. Jeg vidste ikke, hvor vores historie ville føre hen, men jeg vidste noget. Efter alt, mørket var et lille lys kommet i vores hjerter. Tiden gik, og langsomt ændrede meget sig. Han gemte sig ikke længere i tavshed, talte mere, lå som tider og hjalp mig med små ting. Jeg havde aldrig set ham så rolig. En aften sagde han, at han stadig ikke kunne forstå alt, der var sket. Han tilføjede, at jeg kunne være gået, men blev. Jeg smilede og sagde stille, at jeg bare ville se ham smile igen. Han sagde, jeg havde mærkelige grunde, og jeg lå og svarede, måske er det bare mig. Nogle gange spiste vi aftensmad sammen. Han fortalte om sin kone og sin søn, og hans stemme blev hver gang lavere. Han sagde, at han troede, kærligheden var død med dem. Jeg svarede roligt, at kærlighed aldrig ender, kun skifter form. Han så længe på mig og hviskede, at jeg taler, som havde jeg selv mistet nogen. Jeg sænkede blikket og sagde, at jeg i mange år ikke havde haft fred, men fandt den her. Vores dage blev lettere. Om morgenen ventede han på mine hilsner og sagde ofte, at jeg bringer liv til huset. Jeg svarede, at han havde bragt mig hertil. Han smilede og sagde, at det måske var skæbnen. Disse ord blev i mit hoved. En morgen, mens jeg lavede morgenmad, kom han ind i køkkenet. Han sagde, at han havde noget til mig. Han gav mig en konvolut. Inde i den var et brev fra hospitalet. Der stod, at min mors behandling var helt betalt. Med tårer spurgte jeg, hvorfor han gjorde det. Han sagde stille, at jeg har gjort mere for ham end nogen anden. Jeg pressede brevet mod mit bryst og hviskede tak. Fra den dag voksede vores nærhed stille videre. Det var ikke kærlighed som i bøger, men noget enkelt og ægte. 2 sårede hjerter lærte langsomt at slå igen. Nogle gange så han på mig, mens jeg arbejdede, og sagde ingenting, men hans tavshed sagde nok. En aften kom han hjem med et lille smil og sagde, at virksomheden nu var sikker. Jeg sagde, det var gode nyheder. Han sagde, han tænkte på at starte en ny afdeling og ønskede, at jeg ledte den. Jeg spurgte overraskede mig. Han sagde, jeg var klog, loyal, og at han stolede på mig. Den nat kunne jeg ikke sove og tænkte på, hvor mærkeligt livet er. Manden, der engang gjorde mig bange, var nu den, jeg følte mig tryg hos. Jeg så ud af vinduet og hviskede, at jeg tror, jeg elsker ham. Mit hjerte slog hurtigt. Næste dag fandt jeg ham i haven. Han sagde, jeg måske burde holde en pause og besøge min mor. Jeg svarede, at jeg snart ville rejse, men ikke længe. Han spurgte hvorfor,
og jeg sagde stille, fordi dette sted nu føles som et hjem. Han sagde intet, men hans øjne blev våde. Han trådte nærmere og sagde, at jeg var noget særligt, og havde ændret ham uden at ville det. Med tårer svarede jeg, at jeg ikke havde ændret ham, men mindede ham om, hvem han virkelig er. Han smilede og spurgte, hvad hvis han sagde, at han nu ikke ville miste mig. Et øjeblik stod alt stille, og med rystende stemme sagde jeg, så mist mig ikke. Han tog min hånd, så mig i øjnene og sagde, du gav mig kærligheden tilbage. Mine tårer faldt, og jeg sagde, at han er grunden til, at jeg ikke længere føler mig lille. Han klemte min hånd hårdere og spurgte, hvad der nu sker. Jeg smilede og sagde, at vi begynder forfra, denne gang uden smerte. Han nikkede og sagde, at det ønsker han også. Vi stod stille, 2 mennesker, der havde mistet meget og fundet hinanden. Jeg vidste, intet blev som før, men kærligheden var nu en ærlig del af vores historie. Alt føltes fredeligt, men jeg lærte, at bag fred kan der gemme sig en storm. En morgen sorterede jeg posten og fandt en konvolut uden navn. Jeg åbnede den og læste, at min far ikke døde i en ulykke, og jeg skulle spørge Alex. Mine hænder blev kolde. Da han kom hjem om aftenen, viste jeg ham brevet. Hans ansigt ændrede sig, og han satte sig langsomt ned. Jeg bad ham stille om at sige, at det ikke var sandt. Han lukkede øjnene og sagde, at det ikke var, som jeg troede. Med et rystende stemme bad jeg ham om at forklare alt. Han sagde, at min far engang arbejdede for hans firma. Den nat han døde, prøvede far at stoppe Mark. Det føltes, som om jorden forsvandt under mig. Jeg spurgte, om han havde vidst det. Han sagde, han fandt ud af det senere, og ikke vidste, hvordan han skulle sige det. Jeg trådte et skridt tilbage og sagde, at han lod mig bo, arbejde og elske her. Han skjulte sandheden, tårer fyldte mine øjne, og han hviskede, at han var bange for at miste mig. Jeg svarede, at han mistede mig, fordi han tav og gik ind på mit værelse. Den nat ringede politiet. De sagde, at en mand fra Marks gruppe tilstod, at min far døde for at beskytte Alex' papirer. Jeg lod telefonen falde og forstod, at sandheden var anderledes. Næste morgen gik jeg hen til ham. Han så træt og bleg ud. Jeg sagde roligt, at han skulle have fortalt mig sandheden før. Han svarede, at han ville, men følte skyld, hver gang han så på mig. Jeg satte mig ved siden af ham og sagde, at min far ville have gjort det igen. Med tårer spurgte han, hvordan jeg kunne tilgive ham. Jeg smilede blidt og sagde, at jeg kender ham. Han laver fejl, men har et godt hjerte. Han tog min hånd og hviskede, at jeg havde reddet ham 2 gange, verden og ham selv. Så viste han mig et papir med navnet Thomas Møller Fonden. Han havde stiftet den til minde om min far for at hjælpe fattige familier. Jeg græd og sagde, at min far ville være stolt af dig. Han sagde stille, at han er stolt af mig. Om aftenen sad vi stille sammen, uden mange ord, kun fred. Han sagde, at han ikke vidste, om han fortjente mig. Jeg svarede, at man ikke skal fortjene kærlighed, men beskytte den. Han sagde stille, så vil jeg beskytte dig for altid, og vi så længe på hinanden. Vores historie startede med smerte, men endte med fred. Den fred opstår, når 2 sårede sjæle hælder sammen.